I den her tutorial 6, der vil jeg vise, hvordan man laver en restart til spillet. Og det første jeg gør, det er, at jeg går ned og tager fat i min venstre spiller her, trykker på den, og trykker edit, og går ind i behaviors. Og så tager jeg lige fat i de motorer, jeg har lavet, og fjerner dem lidt, så jeg har lidt arbejdsplads. Så går jeg over og vælger collision. Og så trykker jeg på den, fordi nu vil jeg vælge, hvad for en figur det er, jeg vil til at reagere på, at dem bliver ramt af mine spillere. Og jeg går herned og vælger min out of bound knap, den som jeg lavede som ramme tidligere. Så hver gang den rammer den her ramme, så skal den genstarte spillet. Og så går jeg herned og vælger også lige at lave en alert, altså en besked om, at, og her skriver jeg bare, øvelse gør mester. Og så skal jeg trykke her. Prøv igen og trykke her, og så gå op og vælge en farve til beskeden, skal være grøn. Og jeg sætter dem sammen, så når den kolliderer, så kommer beskeden op. Og så vil jeg selvfølgelig også gerne lige have en komponent, der gør, at jeg genstarter spillet. Den ligger hernede i Gameflow. Der er en knap, der hedder Restart Game. Den vælger jeg, sætter op. Og så trækker jeg lige den heroverfra. Så når jeg har trykket på beskeden, så restarter den spillet. Vi prøver lige at gå ned og teste det en gang, og se om det fungerer. Først er den klar, og vi kan spille. Og det vil lige være til den venstre spiller, at når han rammer den yderste ramme, så kommer min besked op. Øvelse gør mester. Prøv igen. Tryk her. Og så restarter spillet. Lige nu er det kun min venstre spiller, som reagerer på det her. Men jeg skal også have min højre spiller til at reagere på at ramme de her kanter ud i siden. Så jeg går ind og gør det samme igen. Nu har jeg så sat begge spillere til at reagere på den her, at de rammer out of bound. Og nu tester vi lige af her, hvor det rigtige spil. Vi får lige den blå til flop, og der kom min øvelse gør mester. Nu er jeg igennem 6 tutorials, hvordan man kan lave et lille spil herinde i FlowLab. Jeg har slet ikke været rundt omkring alle de ting, som den her lille spilgenerator kan. Men der er et hav muligheder i hvert fald for at lave en masse små sjove spil.